Så er vi nået til øvelse 5, som er nej-øvelsen. Og der tager Martina en hånd frem med en masse godbidder i. Sætlelo. Good dog. Og hvorfor har vi lavet den her øvelse? Vi kunne lige så godt sige lavkage eller et eller andet. Men vi har valgt ordet nej. Og vi har lært det blide nej. Fordi at så ændrer du ikke din selvtilstand.